Anders Holst, du har lige skrevet kontakt med FC Helsingør. Hvordan kan det være? Jamen det er fordi, jeg synes, det er et rigtig fedt sted at være. Jeg har stor tillid for trænerne, og den anden vej også selvfølgelig. Så det er egentlig den primære grund til det. Så. Og hvad forventer du så af det næste halvandet års tid? Jeg forventer, at jeg selv kan fortsætte min udvikling. Ellers vil jeg ikke have skrevet under herop. Så forventer jeg også, at vi næste år skal ind i et rigtig spændende år. Nu ved vi selvfølgelig ikke, hvad det byder på endnu. Det kan være, det hedder første division, det kan være, det hedder anden division. Det finder vi ud af i søndag. Men ligegyldigt hvad, så er jeg sikker på, at for min udvikling, så er det rigtige sted. Så jeg er rigtig spændt på at se, hvad der sker op. Bliver det en nervepirrende kamp? Jamen, det gør det, helt sikkert. Nu er det svært selv karantæne, så jeg kan ikke få lov at være med. Men det bliver da helt sikkert nervepirrende, men der er ikke så meget andet at gøre, end vi skal sørge for at slå Nordvest, og så må vi se, om Roskilde ikke hjælper os i Hvidovre. Men vi skal bare sørge for i hvert fald, at hvis det er, at Roskilde hjælper os, så har vi gjort, hvad vi skal. Så vi skal slå Nordvest. Mm. Og hvad de skal gøre sådan på banen? Altså nu ser du TIF, men hvad vurderer du? Hvad tror I skal gøre? Vi skal ind. Vi har de sidste par kampe måske mødt nogle hold, som formåede at presse os lidt mere, vi har været vant til. Så vi skal ind og have fat i vores spil igen, ind og køre en masse små afleveringer, og så skal vi nok få rykket Nordvest rundt nok til, de i hvert fald til sidst er for trætte til at dække ordentligt op. Der plejer vi at lave mange mål. Så det er det, jeg synes, vi skal finde tilbage til, som vi måske har savnet lidt de sidste par kampe. Så en masse afleveringer og en masse bevægelse, så er jeg sikker på, at vi nok skal slå Nordvest. Tak for det.